Birgitte, du skal vide, at jeg selvfølgelig ikke aner, hvordan båndet med Lindenkrone er slået ud. Der er nogle få ting, du skal vide nu og tage yderst alvorligt. Det er muligt, du stadig er justitsminister på papiret. Men i mine øjne blev du fyret klokken 9 i morges på mit kontor, som du burde være blevet. Du har brudt alle regler for god embedsførelse, og du har svigtet min tillid. Du skal ikke vise dig i statsministeriet, medmindre du har et ærne, og så skal du vide én ting. Jeg betragter dig som en død mand i min regering. Justitsministeren har personligt garanteret over for mig, at en lignende situation ikke vil kunne opstå igen. Så nu får kontrolgruppen en detaljeret orientering, ligesom at justitsministeren vil svare på yderligere spørgsmål i et nyt sammenråd i retsudvalget. Så som sådan føler jeg derfor ikke, der er mere for mig at gøre i den sag. Så du kan altså bekræfte, at Troels Hüxenhaven fortsætter som minister? Jeg har 100% tillid til justitsministeren. Vil Anne-Sophie Lindenkrone blive retsforfulgt for sine udtalelser? Ja, det sorterer jo så under politiet, men det er absolut ikke mit indtryk. Hendes eget parti har også meddelt, at hun vil fortsætte som politisk leder indtil videre. Det er almen kendt, at du har et nært forhold til Lindenkrone. Føler du dig personligt berørt af sagen? Hvis man skulle føle sig personligt berørt, hver gang man er involveret i en sag, som har med nogen, man kender at gøre på Borgen, så ville det være fuldstændig umuligt at være statsminister. Tak fordi du kom.